Her er der mange modeltog. Altså hele enheden der, det er noget, der hedder bagreje 52. Kai Pedersens kælder er fyldt med tog. Og den der, den hed populært sagt Marilyn Monroe. Vil man vide, hvor mange tog der er, går man til gengæld forgæves. Ja, det er der mange, der har spurgt om. Jeg ved sgu ikke. Men jeg har noget par stykker. Der er cirka 400 meter skinner fordelt i kælderen. Der kan jeg se det der. Og ledninger i ukendt metermål. Hvem har bygget det her, Kai? Ja? Hvem har bygget det her? Det her? Ja. Det er jeg. Hvor lang tid har det taget? Jamen, jeg var aldrig blevet færdig. Den pensionerede skibsingeniør og virksomhedsejer har bygget på banen siden 1970 og især købt tog på rejser i udlandet. Det må I fandme ikke fortælle nogen. Det gør vi nu alligevel, for Kai Pedersen kan godt lide historien om sine tog. Dem har jeg købt nede i Tyskland, når jeg var nede i Østtyskland. Og jeg fra den danske bank, der fik jeg sorte penge. Og dem puttede jeg så ned i strømperne. Og der var aldrig en, der opdagede noget som helst af det. Og til gengæld, så vil jeg sige, og det må jeg ikke fortælle nogen, prisen på de der lokomotiver, det var 21 kroner og 25 øre. Og det er altså hånden på hjertet. Det er faktisk nogle af de bedste maskiner, jeg har. De har to motorer. Oh. Han er ikke i kælderen så ofte som tidligere. En gang om ugen. Måske. I kredsen af modeljernbaneentusiaster er det rygtedes, at Kai Pedersen måske vil sælge sit livsværk. Ja. Der er nogen, der har spurgt om det. Hvad siger du så? Jamen, jeg siger det, at jeg kom og kig på det. Og kom med et bud. Men jeg er ikke nået så langt, at jeg har solgt noget af det. Så indtil videre kører togene en gang imellem, og gæster får lidt togviden med hjem. Der er altså, det kan I ikke se, men der er 12 spor, der kører forskellige steder, lige under det her.